me like my chicken with a little bit of fat on the end. Not too much, not too little, just enough to make me grin. If I see a little woman walking down the street, she ain't my type. Mit navn er Hans nummer 3, og det der det er Hans nummer 2. Velkommen til Sønderjysk Hønserev. Fuck hvor fej! Det er fandme fej det der, det er humor så det gør ondt. Og mit navn er Lille Hans. Fej mig lige op, mand. Fej, man. Fej, mand. Sønderjysk Hønserev. Velkommen til Sønderjysk Hønserev. Idiot, mand. Kan du fandme lære? Hey, mit navn er Hans nummer 3, og det her det er fandme gerne med Sønderjysk Hønserev. Det lugter! Det lugter! Og jeg er vågen nu! Fuck det, mand! Det her... Det er ikke sjovt mere. Jeg fryser. Og det er vågt, det her. Det er ikke mig! Det er min røv, der gør ondt med min sko. Det skal ikke. Nå, Anders. Stop! Stop! Ej, det er for godt det her. Hvor er det ulækkert. Mit navn er Hans nummer 3. Velkommen til Sønderjysk Hønserev. Det der, det er min bror. Det er Hans nummer 2. Møj nu! Ja, sådan her så har vi goddag i Sønderjylland. Hey! Hvad så, bror? Fui! Ja, nu kæft, hvor har det godt, mand. Hvordan har du det? Ja, så ved vi, om vi holder hinanden. Det er jo... Det er godt. Mit navn er Hans 2, og det her det er Rockby over Hønsemark. Mit navn er Hans nummer 3. Hans nummer 2, han har taget sådan en fridag i dag, og tror, at han kan slappe af. Men det kan han ikke. Hvad fanden laver du, mand? Jeg har fri dag! Hvad fanden har du gang i, mand? Goddag. Mit navn, det er Hans nummer 3. Jeg vil simple for jer i dag. Ja. Hønserevnen er bedst, mand. Fuck for sidst, bro, mand. Mit navn er Hans nummer 3. Og mit navn er Hans nummer 2. Du skal åbne den for fanden. Idiot, du skal drikke den først.